Ja, så er det tid til at komme videre med projekt netdør til drivhuset. Og nu har jeg faktisk fået leget lidt med den der rulletråd, som står der hen bagved. Og for at lave sådan et fint stykke her, som passer på min ramme her. Men eftersom jeg nu har klippet alle de her ender her over med en bidetang, så er de lige så spids som en nål. Og det tror jeg ikke kommer til at gå ret længe, inden jeg synes, det bliver meget træls, eller mine børn, eller min kone, fordi at man skal bare tænke på at røre de her ender her med sin arm eller sit tøj, så fortryder man, at man har gjort det bagefter. Så derfor, så lader jeg gøre et lille trick her, som jeg lige kan vise hernede i hjørnet, fordi at på den række felter, som går til højre her, der vil jeg tage den nederste af de her, og så lader jeg lave ombukserne, der får de der spids hjørner eller ender der ind under den her. Og herude i siden, der vil jeg så tage halvdelen af det her felt, som så er lidt større, og så bukke ind under den anden på samme måde. Sådan jeg får dem, de der ender der til at stikke den anden vej ind, så får jeg sådan en fin, blød afslutning. Og så også på hjørnet her, så at man ikke kommer til at gå og skære sig på det der sjovt der. Så fik jeg mit net lavet færdigt her, og selvom at det startede ud med sådan et stykke net, som var rimelig ustyrligt, fordi det havde rullet sammen, den der rulle, det er noget, der har været brugt før og sat op nogle steder, så er det faktisk blevet sådan rimelig fint, det her. Bortset fra, at jeg lige kan se, at jeg skal have den vendt en halv omgang, fordi den vender forkert. Så nu mangler jeg sådan set bare, at jeg skal have fyret op i kompressoren, og så har jeg fundet min klammepistol, og så har jeg fyret 500 klammer i det her. Og så skal jeg så lige lure, hvordan jeg lige får den sat i nede i drivhuset. Nu har jeg fået sådan en dejlig varme udenfor, i hvert fald sådan ind imellem. Og det betyder så, at vores træer og buske og hækker og alt muligt vokser helt vildt og tosset. Og nede i vores sø, der har jeg to sådan nogle små træer til at stå, som jeg går og klipper lidt i, sådan de halv om halv kommer til at ligne sådan nogle bonsai-træer. Og sidste år, der klippede jeg temmelig kraftigt den ene af dem ned, sådan en lille bøgetræer til at stå. Hvis der er nogen, der godt kunne tænke sig at se, hvordan den så ud sidste år, da jeg var færdig med at ondulere den også, hvordan den så ud, inden jeg startede, så ligger der en lille film om det, som jeg vist nok tror, jeg kaldte stakkels træ eller sådan noget. fordi at den trængte til at få en rigtig god omgang. Og nu er der snart tid til, at den skal trimmes lidt igen, og den anden, jeg har, skal også snart, men den har så fået et meget stort drøn af frost eller sådan noget, så den er blevet skubbet sådan lidt tilbage, men det er så sådan en eller anden pileart fætter, som vokser helt vildt tosset, så den skal nok komme sig på et eller andet tidspunkt. Men så skal man jo så bruge sådan en lille beskærsaks, og jeg har sådan en meget billig en her, som er i hvert fald, ja, hvad er den, 20 år gammel eller sådan noget. Det er den eneste, jeg nogensinde har haft. Min kone, hun har godt sådan en fin og fancy, men jeg synes, den her er så god, og den købte jeg engang i sådan en af de der rodekasser, de har i Harald Nyborg, for en 10'er. Fordi den der snor, man har til at sætte om håndledet, den manglede på den. Og det virker sådan set ganske udmærket. Nu skal den lige kigges lidt efter, fordi at en gang imellem, så har jeg selv glemt den udenfor, og en gang imellem, så låner mine piger den, og så har de også glemt den udenfor. Så den blev sådan lidt rusten at kigge på, og samtidig med, så den også vil være lidt slidt i det, og så skal den også slibes. Så det vil jeg lige gøre nu her, og så bagefter, så skal vi lige kigge på en anden ting, jeg tæller ikke herovre bagved. Nu vil jeg så lige starte med at skille den ad. Og nu hvis der er nogen, der kigger godt på det her lille bord, jeg sidder ved, og så vil de nok kan genkende den her bordplade, fordi at
Det var den, hvor jeg opbyggede den der, hvad det hedder, den der nye varmekasse på, som at, jeg lavede her tidligere i år. Og det blev pakket væk her den anden dag, så nu ligger den der på loftet. Og nu vil jeg så prøve at se, om jeg kan få noget der rust af, og det vil jeg så forsøge mig at bruge det her. Og en hver mands redning, når der er noget, der skal være fint og blank, nemlig det her brasso her. Og jeg har næsten ikke mere tilbage, men så må jeg så se, om jeg kan få købt mig en ny på et tidspunkt. Nu er det så heller ikke ret meget, der skal til her, hvis det ellers virker, hvad jeg håber på, det gør. Ikke fordi det har sådan nogen stor en helt vild betydning med, hvor godt den virker, den her, men jeg kunne bare godt tænke mig, at den kom til at se bare lidt pænere ud, i stedet for alt det der rust, der er på den der. Det ville sådan set være lidt sjovt, og det tager da i hvert fald noget af det. Ja, nu er det sådan lige før, næsten, at den blev lige så fin som ny, den her. Så nu skal jeg sådan set bare om lidt have gang med en vådsliber, men der er så lige noget andet, jeg lige vil gøre med den her, fordi at i lang tid, der har den haft sådan et lille problem med, at når man bruger den, så klingen her, den vipper sådan lidt. Og det gør den så selvfølgelig fordi, at den måske nok vil være lidt slidt herinde i det her. Men også fordi, at man ikke kan spænde den her skrue her, som sidder heroppe, spænde den helt ned imod klingen, som den sidder ordentligt. Fordi at, måske har det været der hele tiden, jeg har bare ikke lagt mærke til det, og så er det fint, at den vil have givet sig i løbet af årene. At herovre den ene side her, den her kant højere end over den anden side, som ikke kan spænde skruen helt ned. Og det vil jeg så lige forsøge at gøre lidt ved, fordi at nu vil jeg prøve at tage sådan en rimelig fin fil her. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan, hvis min fjeder ikke kører væk der, og lige tage lidt af hernede bagved, så det helst kommer til at ligge lidt bedre. Nu skal jeg så også på ikke at tage for meget, sådan at det ender med at spænde den der skrue der helt ned imod. Så nu jeg skal finde ud af at vende den rigtigt her. Og så kan jeg så se, at jeg tror godt, at jeg kan tage lidt mere endnu. Fordi hvis man kan også se her, at klingen har kørt sådan helt ud på kanten her nogle gange, hvilket ikke er særlig godt. Nu tror jeg ikke, at jeg vil give den mere, end jeg har gjort her. Så kan jeg altid lige se senere, om jeg synes, at det måske skal have lidt mere, eller hvordan det er, fordi at det her, det tror jeg faktisk, det er meget godt. Så nu skal jeg have fundet min vådsliber frem. Nu var det jo lige meningen, det her, det skulle gå sådan meget hurtigere nemt, men det gjorde det så meget ikke alligevel, fordi at nu finder jeg lige ud af den der lille gummiprop, som skal sidde her i bunden af vandkarret her. Af en eller anden mærkelig grund har lige pludselig besluttet sig for, at den vil ikke passe ordentligt i det der hul mere. Måske fordi, at det er ved at være meget, meget længe siden, at jeg har brugt den sidst. Og den ser jeg så. Nu går jeg om på den anden side af kameraet her. Den ser jeg så sådan her ud. Og nu kan jeg ikke finde noget, som passer bedre end den her. Så det jeg nu har fundet, det er, at jeg har fundet sådan en lille bitte kort, specielt designet 8mm bold, som jeg nok har lavet til et eller andet på et tidspunkt. Den vil jeg så putte hernede i. Nu kan man så ikke se det, fordi ordentligt, fordi kameraet ikke gider at fokusere. Den vil jeg så putte hernede i. Og det troede jeg så, det var fint, men det var det så ikke, fordi at det er ikke helt nok. Så nu vil jeg tage hovsaløsningen, nemlig igen, en hver mands redning, som jeg sagde lige før om det der brasso der, noget isolerbånd. Så lad os så prøve at se, om jeg kan få lagt et stykke af det her på her. Og så det forhåbentlig holder så meget på det her gummi, og at det holder så meget tæt, at vandet ikke løber ud af den der. Så
Når man står og trækker det, så selvfølgelig at hverken få for meget på, eller for lidt på af det her. Nu er det så lige før, jeg fik for meget på, men nu passer det i hvert fald så godt, at den ikke fiser ud af den her. Og jeg tror også, den er tæt. Fordi det, jeg plejer altid at gøre, når jeg skal bruge den her, det er, at jeg fylder den helt op med vand. Og så starter jeg den og lader den stå og køre et stykke tid, inden jeg bruger den, så jeg er sikker på, at min slibesten her er godt gennemvædet. Og nogle gange der kan den faktisk suge så meget vand, men er nødt til at fylde den efter igen, inden at man begynder at bruge den. Og grunden til, at jeg overhovedet finder den her mere, grund til, at jeg finder den her vådsliv frem i dag, det er så fordi, at min kone er ved at gå totalt i spåner over, at alle vores saks inde i køkkenet er ved at være så sløve, at de kan klippe i noget som helst. Og når jeg er så færdig med at slibe den her lille saks, og noget andet, som jeg til at lægge herovre bagved, så tror jeg, at jeg går ind i køkkenet og finder alle vores sakser. Nu er det ikke verdens bedste vådslipper, jeg har der, men til det, jeg skal bruge den til, der fungerer den faktisk meget fint. Og det er faktisk en, jeg har fået en gang i fødselsgave. Jeg tror nok, det var da jeg blev 30, hvilket det var. Lidt mange år siden, når man sådan lige tænker over det. Jo. Nu er jeg lige sidder og prøver på at se, om jeg kan få den her skrue her til at tage fat. Så kan jeg så lige igen prøve at sige, ligesom jeg gjorde i, eller spørge om, ligesom jeg gjorde i sidste afsnit af serien her, om at der er nogen, der synes, at det er sjovt, at jeg sidder og laver sådan nogle ting her, samtidig med det der havehalløj, der er nu, når at det ikke er sådan helt vildt meget at gøre ude i haven. Og desværre så kan jeg ikke fortælle, ved jeg ikke nu, hvad svaret er fra det andet afsnit, fordi lige mens jeg sidder og laver det her, så er det faktisk den anden pinsedag, hvilket det så er den dag, hvor det film den kommer på, så det ved jeg ikke lige helt. I går aftes laver jeg så godt sådan en fin lille opslag også. Og der er faktisk, lige sidst jeg så det, der var der 100, der har set den. Men der er så kun to, der er kommet med en kommentar. Men nu har fået det her skidt samlet, så kan vi lige prøve at teste den på sådan en lille bitte gren her, jeg lige har været ude og pille af vores Christian. Og så ser man, at det bare kan klippe sådan en lille gren herover. Men det fungerer faktisk rigtig fint, det her, tror jeg. Så nu kan jeg også passende lige gå ud og stusse en af mine små træer derude ved søen. Nu har vi ikke sådan en voldsom stor køkkenhave, så derfor så bliver vi ligesom nødt til at udnytte pladsen lidt godt. Og det har jeg så gjort med vores ærter i år, fordi at jeg har nemlig lavet et lille trick med det her hegn. Fordi nu hvis man kigger hernede, så kan man se, at der står en række med ærter, måske hernede rundt. Og hvis jeg så lige kører kameraet igennem et hegn her, så står der så også en række over på den anden side. Fordi at så skulle jeg gerne på den samme plads få dobbelt så mange ærter, som jeg havde sidste år. Der skal nok være mange, som krummer tær helt vildt meget, når de ser noget af min have, fordi at jeg er ikke en af dem, som går helt vildt meget op i, at det hele er bare sådan totalt trimmet og alt muligt.
Fordi at jeg synes ikke, det gør, når der står nogle mælkebøtter og lidt rundt omkring. Men så når en gang imellem, jeg synes, at nu skal der ske et eller andet, så tager jeg sådan en tur rundt, og så barberer jeg lige sådan det værste af. Og en af tingene, som jeg bruger, når jeg sådan lige trimmer rundt ved legehuset og ved hegn nede ved vores sø, som også er fyldt med alle mulige sjove ting og sager mellem stenen og alle mulige, men sådan synes jeg, at det er i orden, det ser ud. Der bruger jeg nemlig mange gange en hæksaks. Og igen, så har jeg sådan en billig en, som ikke kostede ret meget, fordi det er det eneste, jeg bruger den til, når jeg klipper hæk, så bruger jeg altid min hækklipper. Jeg har sådan en rigtig fin, synes jeg selv, boss med langt svært hele, som gør, at man er totalt øm i armen og skuldrene og hele møget, når man er færdig med at bruge den, men det er sådan en anden ting. Og ligesom saksen, jeg sad og rodet med lige før, så er der så en gang imellem, når man har en hjerne ligesom mig, at man glemmer den udenfor, og så bliver den lidt rusten og sådan lidt. Men den her har jeg så været sådan rimelig påpasset med at huske at få ind og op og hænge på vægen deroppe bagved. Men alligevel så er den blevet lidt rusten, den har lidt overflade rustet sådan lidt, og den tager jeg til at blive justeret lidt. Men en ting, som der altid har været træls ved den her, synes jeg, det er, at helt siden jeg købte den, så har den aldrig nogensinde kunnet lukke helt sammen herude i enden her. Hvilket jeg synes er lidt træls, når man bruger den til sådan at trimme græs med, fordi så sidder man der, og så tror man har det hele med, og så sidder sådan tot derude i enden af det muligt. Så det vil jeg gøre lidt ved, fordi jeg synes, den har sådan en lille bitte designfejl, nemlig at man måske lige skulle have lavet lidt mindre afstand mellem de her to plastikfætter, som sidder her, den går imod. Men det vil jeg så vente med at gøre til allersidst, fordi at nu vil jeg pille den fra hinanden, og så lige få den til at se lidt pænere ud her. Okay, så finder man så lige ud af, at den der møtryk er en 17 mm, men bolden er en 16 mm. Så prøver vi igen. Og nu burde det her, skulle det her passe mig bedre. Ha, det gjorde det også. Sådan kan man nogle gange få nogle sjove overraskelser. Og så tænker man lige, hvorfor er det nogen, der synes, det er sjovt, at sådan noget her, det skal have forskellige mål. Men det skal man nok ikke tænke videre over, fordi sådan er det nok bare. Og nu ville det jo så være rigtig dejligt, hvis jeg havde haft noget smertelade. Men det har jeg så ikke, fordi at det ville sådan set være det bedste til at puste det her rust af med. Og nu vil jeg ikke tage en vinkelsliber eller et eller andet, der går fuldstændig bananas på det her. Men jeg har sådan noget sandpapir, som man engang kunne få i Harald Nyborg, som ser sådan her ud. Man kan godt nok få det samme mærke stadigvæk. Jeg har også købt noget af det, men jeg synes så bare ikke, at det er så godt som det her. Det holder ikke sådan helt vildt godt, når man skal i hvert fald bruge det på metal. Og jeg synes heller ikke, det er så godt, når man skal bruge det på træ, men igen, det skal man nok heller ikke tænke videre over, hvorfor det lige pludselig er sådan, at kvaliteten på sådan noget, det bliver noget andet lige pludselig. Ja, så kom det til at se en del pænere ud der. Nu gider jeg ikke stå og pusse mere på det, men det her det er nu også meget fint, synes jeg i hvert fald. Jeg kunne godt have fået dem helt blanke måske, men det synes jeg nok ikke, der er nogen grund til. Så nu vil jeg lige balle gang i den der vådsliber der igen, og så lige give dem her en tur på den også. Så, nu lad os simpelthen prøve at samle det her igen, og nu vil jeg så sige, at jeg er ikke verdensmester i sådan noget med at slibe sådan nogle ting her, men jeg plejer som regel at få det til at lykkes, sådan det i hvert fald var bedre, end det var før. Der er mange, der bruger sådan nogle, når de har kørt med vådsliberen der, så bruger de sådan nogle små, hvad hedder det, carborundumsten eller sådan noget, så står og sliber det i hænderne og sådan noget bagefter. Jeg har godt nok en af sådan nogen til at lægge et eller andet sted, som jeg ikke kan huske, måske nok ned i min kælder. Jeg har så aldrig nogensinde, nu skal jeg så huske at vende det her rigtigt. Jeg har så aldrig nogensinde sådan rigtig brugt den, fordi efter jeg fik den der vådsliber der, så til at slibe stemmejern og sådan noget med, så synes jeg egentlig, at det fungerer ganske udmærket. I hvert fald sådan, at
Ja, det virker og kan skære bagefter. Det synes jeg sådan set er det vigtige. Det kunne måske godt være, at man kunne få et meget bedre resultat, hvis det var, at man brugte sådan noget sjovt. Og på et eller andet tidspunkt, så vil jeg nok også prøve at finde den frem, og så stå en dag og rode med det. Nu synes jeg, at det her, det lyder i hvert fald meget godt, det her. Nu skal jeg så lige prøve at rode lidt med de der to gummifætter der. Fordi nu har jeg så prøvet at se, om jeg ikke lige kan være heldig at skære lidt af dem, eller slibe lidt af dem, eller file lidt af dem, eller sådan noget, ligesom i går med den der saks, der jeg sad og rodede med lige før. Sådan at jeg kan få den til at gå helt sammen herude i spidsen. Måske er der nogen, der vil sige, hvorfor gider du at sidde og rode med det, fordi det gør ikke den helt store forskel, men det synes jeg kunne være sjovt, hvis jeg kunne få den til at gå helt sammen, fordi at, så ville jeg synes, at det virker lidt bedre end det her. Nu hvis jeg ellers skal holde den her så stille, at kameraet kan fokusere på den, så har jeg fået det her til at blive en hel del bedre, end det var før, fordi nu lukker den hele sammen herude i enden her, hvilket jeg synes, den skal gå fra starten af. Så! Det sidste, jeg lige mangler, det er, at nu vil jeg så være så genial og så smøre den hernede. Og igen, så vil jeg bruge det her, som jeg stod og rodede med den der plæneklipper, den anden der, hvis det bliver så ved at være længe siden. Nu siger jeg den anden der, for det er jo lige den anden der, jeg lavede den der film der. Og igen, så bruger jeg det der skærvle, fordi jeg synes, at det virker rigtig godt til at smøre mange ting med, og jeg synes også, at det bliver ved med at hænge ved, eller hvad man skal sige, i lang tid, i forhold til hvis man bruger WD-40 eller sådan noget. Det synes jeg ikke, at det virker helt vildt godt. Jeg synes også, at det trænger meget godt igennem sådan nogle leder, når man bruger det, fordi nu lader jeg så lidt i, der bare lige har på oven. Nu er det faktisk gået hele vejen igennem hernede. Og nu er den her kommet til at gå super godt. Så det sidste, jeg så nu lige vil gøre, det er jo så, at jeg lige vil give den lidt mere her. Og så vil jeg tage min møgbeskidte klud her, som snart skal udskiftes, og så lige give den sådan et tyndt lag over det hele. Og det ryger jeg selvfølgelig af det meste af det, næste gang jeg bruger den. Og så er det så bare lige, at jeg skal huske, når jeg så har brugt den næste gang, så måske gør den lidt ren, og så give den noget mere olie, inden jeg hænger den op på væggen. Sådan at den ikke kommer til at se ud, ligesom den gjorde lige inden jeg startede med den. Så nu skulle den her gerne blive rigtig god, når jeg kommer ud i haven med den. Jeg tror, det var sidste år, at jeg lavede den her. Nu har jeg snart gået og rodet med så mange ting, jeg ikke kan blive med at huske dem her. Og det var mens jeg rodede med at lave alle mulige sjove ting, og sagde ud af noget gamle stakit, der lavede den her. Så tror jeg, det var 5 af sådan nogle trækasser. Og den er sådan set ikke blevet brugt til det helt vilde andet. Den har stået hen i den anden ende af værkstedet og været fyldt op med alle mulige skrammel. Men eftersom at jeg godt kunne tænke mig at starte et par kasser mere nede i mit drivhus, og der ikke lige sådan helt er plads til tingene mere, hvis jeg bare stiller dem på gulvet, så vil jeg tage den her, og så proppe den ned i drivhuset. Men der er så bare lige et lille bitte problem. Det er nemlig, at den kan ikke gå igennem døren, den her, fordi at der er en anden fjollerik, som er mig jo, der har lavet sådan en smal dør i drivhuset. Men nu hvis ellers mine mål og beregninger lige passer, så hvis jeg tager de her to pinde, der sidder her, og piller dem af, så tror jeg lige, at den kan gå ind ad døren, hvis ellers mine mål de holder.
Nu hvis I følger med i næste afsnit, så kan I se, hvad jeg skal have i de to kasser her. Men siden sidst, så har jeg også lavet noget mere hen i drivhuset, ud over døren, der han bagved. Fordi at, nu har jeg også været så genial at sætte net foran mine vinduer her. Fordi at, ellers så gør det sådan set ikke helt vildt meget forskel, at jeg har sat net i døren, der han. Og det gik faktisk så hurtigt, at faktisk 5 minutter efter at have lavet døren færdig, så kom jeg ned. Så var der allerede en fugl, der var kommet ind igennem en af vinduerne, fordi de stod åbent den der. Men det gør det så ikke i dag, fordi det ikke er sådan helt vildt varmt. Den mindste af de peberplanter, jeg havde inde i varmeskabet inde i værkstedet, det er sådan, at der er her, som stadigvæk er en del bagefter de andre, men den er ved at få nogle fine små skud, og som er hernede, så jeg tror nok, den skal komme sig på et eller andet tidspunkt. Og den der meget forkølet tomatplante der, som skulle være sådan en busttomat, er også ved at komme rigtig godt i gang. Og hvis man så kigger her hele vejen hen af her, så ser det faktisk sådan rimelig godt ud indtil videre. Bare lige bortset fra, at de stadigvæk har de der lidt småvisne blade der, som kom af en ting der inde i varmeskabet. Men noget, som jeg nu meget snart skal have gjort, det er, at jeg skal have mine pinde sat ned ved planterne her, så jeg kan begynde at binde dem op, fordi at ellers så går der ikke ret mange dage, inden at så vælter de. Og en af de ting, som jeg næsten altid har haft problemer med mine tomatplanter af en eller anden grund, er at hernede ved jorden, den første del af stænglen her, eller hvad man skal kalde den, har de altid været meget tynde, og så lige pludselig, så eksploderer vægten helt tosset, når de kommer længere op ad. Og sådan lige indtil videre, så i år, så ser det faktisk ud til, at det går lidt bedre, men nu er vi jo så også meget tidligt på den lige nu. Nu skal man jo så til og efter, hvis ellers kan og gider at fokusere her, de her ekstra skud, som kommer her. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad man kalder dem. Det er dem, man skal huske at hive af, fordi ellers så bliver planten lige på sådan en mega stor grøn masse. Og nu sidder vi så og kigger på den største af mine tomatplanter. Og nu hvis jeg ellers filer lidt rundt ved bladene heroppe, hvis man skal se det, så herinde bagved i midten her, hvis jeg igen kan holde kameraet så stille, at det gider at fokusere, så er det meget, meget tæt på med, at der er ved at komme blomster i den derinde. Og noget, som der går helt vildt godt, det er sådan, der jeg har forsøgt at plante her i år, den er blevet noget meget større end dem, jeg har ude i køkkenhavn i hvert fald, men det er der så også en grund til, eftersom den står herinde. Så det er meget spændt på at se, hvordan at det kommer til at gå med den her. Også om den måske mere eller mindre tager magten fra min surrogavl tomatplante, som står her. Sidste gang, der sagde jeg, at når jeg fik plantet mine agurkeplanter, som jeg har her, så ville jeg fortælle, hvorfor jeg har dem til at stå lige netop i den her, det her sted i drivhuset. Det er fordi det første år, jeg havde drivhuset, så havde jeg en agurkeplante til at stå i den første kasse her, og en til at stå i den næste, og så havde jeg en til at stå helt hen i hjørnet derhenne. Den, der stod ved døren, blev aldrig nogensinde rigtig til noget. Den stod og haltede i det meget, meget længe. Og den, der stod i midten, klarede sig sådan rimelig godt, og den, der stod helt hen i hjørnet, var den aller bedste. Og så var der en, der sagde til mig på et tidspunkt, lad være med at sætte dem ved siden af døren, fordi at de kan ikke tåle træk, og de får også meget direkte sollys ind igennem døren. Så de sidste mange år, så har jeg haft dem til at stå i det hjørne herhen, og det har faktisk gået rigtig godt. Og som jeg kan se, der er nogle andre, der gør, så har jeg også altid kun 2 planter til at stå i en sæk, fordi at når de er vokset til, og der begynder at komme agurker på dem, så skal de have temmelig meget vand. Også fordi jeg synes, det er rart nok at have lidt plads imellem planterne. Det er så også derfor, at jeg har valgt at sætte peber imellem her ved hver anden af mine tomatplanter, fordi at som regel, så peberplanterne, så bliver de aldrig nogensinde så store som tomatplanterne. Så det er derfor, jeg har valgt den placering, som jeg gør. Jeg synes lige, at I igen skulle se, hvordan det går med mine aloe vera planter her, som er ved at komme sig lidt over det der chok der, som jeg fik dem givet ned i drivhuset. Og der er så liv i dem alle sammen nu. Den her, den ser godt nok stadigvæk meget trist ud. Men de andre klarer sig sådan rimelig godt. Og nu
har jeg så lagt min saks her, fordi at det bliver desværre ikke i det her afsnit, jeg kommer til at vise, at det klipper den der busk derude i haven, eller det der lille træ. Fordi jeg fik den der geniale idé, at whoopty, jeg vil lave den der film der med at slibe de der sakser der, og så lave den der lille overraskelse til min kone. Så det bliver i næste afsnit, I får det at se. Og i næste afsnit skal vi også se, hvordan det går med min citrontræ og mandarintræ, som stadigvæk er hen i værkstedet, men som skal ned i drivhuset. Og så skal vi også rundt i haven på jordbærtur, fordi at, jeg har ikke jordbær mindre end 4 steder i drivhuset og rundt i haven. Og jeg ved, jeg har 2 forskellige sorter af jordbær. Måske har jeg 3. Eller måske så har jeg 4. Det ved jeg ikke helt. Men det er noget af det, som I kommer til at se i næste afsnit.